malede, da jeg var 5 år. Jeg malede som 14-årig, men hemmeligt, for det var pinligt. Jeg malede til Lou Reed's Sweet Jane, når håndboldtræningen endelig var overstået. Jeg malede i et parcelhus i Bramdam, hvor jeg boede i kollektiv. Jeg malede videre, selvom der var nogen, der bankede på min dør. Jeg malede, da jeg kom ind på Kunstakademiet i København, selvom maleriet vist var erklæret dødt. Jeg malede videre, da Sovjetunionen brød sammen. Jeg malede og tænkte på, hvorfor min far slog. Jeg malede som 27-årig, da jeg spillede med Master Fatman og troede, jeg skulle være professionel musiker. Jeg malede juleaften. Jeg malede, da de afslørede Blekingegadebanden. Jeg malede, da mine børn havde brug for mig. Jeg maler i dag, men jeg kan dog bedst lide andres malerier. Jeg malede med cadmiumpigment på Farveteknisk Laboratorium, selvom Fenge Hansen sagde, det var giftigt. Jeg malede også, da nogen spurgte, om jeg var blevet sindssyg eller bare flyttet på Christiania. Jeg maler helst uden at lytte til samtidskunsten og kunstscenen. Jeg maler også bedst, når jeg ikke lytter til mig selv. Jeg malede videre, selvom en professor på Kunstakademiet sagde, skrid nu ned på Café Dan Turell, for det er der, det sker. Jeg malede, da det føltes forkert. Jeg malede, da min mor døde, og da min søn blev syg. Jeg maler, selvom det ofte fylder mig med frustration og vrede. Jeg maler ikke, fordi jeg har lyst. Jeg kunne ikke lade være med at male, selvom nogen sagde, at min maleri var pænt og fermt lavet. Jeg malede også, da nogen sagde, at det lignede svensk kunst. Jeg malede også, da nogen sagde, at du er kommerciel. Jeg malede, da jeg indså, at jeg alligevel ikke fik en separat udstilling på MoMA. Jeg malede, da de skød efter benene. Jeg maler og bliver mest inspireret af døde kunstnere. Malede, da ægteskabet ikke kunne mere. Jeg malede, da jeg brækkede den mindste knogle i min krop. Jeg maler uanset, om det er kunst eller ej. Jeg malede, da solen skinnede udenfor. Jeg malede, når jeg ikke orkede. Og jeg maler stadig. Jeg sover, spiser, køber ind, trækker vejret, og jeg maler. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare noget, jeg gør. Det, der inspirerer mig, er det, der findes mellem linjerne. Det, jeg ikke forstår, ikke kan forklare. Kærligheden, fuglefløjt, lyset, stemningen. Det bevæger min nysgerrighed, min ustyrlige intuition og min besværlige følsomhed. Jeg maler stadig.